Han er meget tålmodig, hva'? Mm. Og pludselig siger han fra. Mm. Det hun finder ud af, det er, at den energi, hun kommer med der, det hjælper ikke noget. Det er ikke sådan, jeg gider være sammen med dig. Og derfor kører han sin energi helt ned og står bare stille og ignorerer hende. Lad være at kigge på hende. Lad hende lave alt det der åndssvage. Og så finder hun selv ud af, og hun skal selv finde ud af det, at det er ikke måden at gøre det på. Hun er nødt til at skrue ned i tempo. Og hvis det bliver for meget til sidst, så siger han bare røvhul til hende. Ja. Altså. Ja. Han blev ikke sur, men han sagde, nu stopper du tøs, ikke? Mm. Og så begynder hun at skrue lige så stille og roligt ud. Kan du se det? Ikke at hun ikke vil være sammen med ham, det skal hun jo også. Hun skal jo lære, at det er nede i et tempo, at vi er sammen. Jeg gider dig godt, lille skat, men ved du hvad, jeg er for gammel til det der pjat. Ned i et tempo, og lad os gå og hygge os sammen. Det er okay. Og det er det, de skal lære, valpene. Det er sindssygt, får hun tid til at snuse til ham, og på tissemanden, og det, som de nu gør, bag i numsen og alt det der. Kan du se, efter han har sagt det der to eller tre gange, hvad han gjorde, jamen, og så gik han lidt væk. Og nu gør hun det ikke på samme måde, lige så voldsomt mere. Nu skruer hun ned. Mm. Fordi hun kender hans grænse. Grænsen er jo der, hvor vi selv sætter den. Og det er den jo også for hunden. Der bare, nu er han jo en god træningshund lige præcis til det, ikke? Han er jo trænet og opvokset med det. At det skal han acceptere rigtig, rigtig langt. Men hans grænse er jo også et sted, hvor han siger, nu står du fandme. Det er lidt lort, ikke? Altså, og det er det, hun skal lære ved det. Fordi det er så kan vi hygge os sammen, gå tur sammen. Det hele handler jo ikke om, selvfølgelig i hendes liv, hun er 6 måneder gammel, i hendes liv handler det om pjat og pjank. Mm. Det, sådan er livet for valpe. Med mindre, at vi lærer dem, at hey, rolig skat, jo hurtigere, at du finder den her ro på, jo hurtigere kan du faktisk være sammen med alle hunden. Hun skal bare finde melodien. Og derfor skal hun gøre det med voksenhunden.